Velkommen til Hillerød Midt Køreskole. I dag vil jeg vise jer de her 5 EU-prøver, vi skal kunne til den praktiske køreprøve. Og prøve 1 og prøve 2 de starter her. Og vi har motorcyklen stående her, så efter vi har besvaret de her spørgsmål om motorteknik, så får vi lov at starte med øvelse 1. Velkommen til øvelse 1, hvor vi skal trække motorcyklen gennem de her 3 keglerækker. Og det vil jeg vise, hvad man gør her. Så lidt frem her. Svinger en lille smule til højre. Vi kan vælge at køre forbi keglen, som man gør her. Man kan også køre igennem keglerne. Så kører vi frem. Og så kører vi motorcyklen tilbage, og så skal den stå. Sådan, og så er øvelse 1 færdig. Sætter den på støtteben og er klar til øvelse 2. Øvelse 2 det starter her, og der skal vi køre langsomt slalom igennem de her keglerækker. Derovre, hvor der står stop, der skal vi holde helt stille med motorcyklen i balance. Så kører vi over til den næste keglerække, kører rundt her og stopper over ved den næste hvide kegle med motorcyklen i balance. Godt. Øvelse 2. Langsomt slalom gennem keglerækken her og hold helt stille med motorcyklen i balance. Og bremser flyt og højre venstre fod ned. Og øvelse 2 færdig. Godt. Øvelse 3, den starter her, hvor nummer 3 er. Og der skal vi køre gennem 3 kegleporte med 30 km/t. Og når vi er ud af den sidste kegleport, så er det først der, vi må bremse. Så bremser vi lige over inden svinget herover. Det her det var øvelse nummer 3, og jeg tog den venstre om. Man kan også få lov at få den højre om, men det var jeg venstre om. Godt, vi er nået til øvelse 4, og vi kommer med 50 km/t her. Når forhjulet er på linjen her, så laver vi det der en katastrofeopbremsning. Og det vil sige, at vi starter med fodbremsen og håndbremse. Fodbremse, håndbremse. Fodbremse, håndbremse. Altid fodbremse først, og så håndbremse bagefter. Pas på ikke at give gas. Man laver greb sådan her. Hvis det skal være okay, godkendt, så skal man kunne nå at stoppe inden lygtepælen derovre. Og det er øvelse nummer 4, og nu vil jeg lige vise det også. Ja, så starter vi øvelse 4 herfra, hvor der står 4 hernede. Og vi skal op på de her 50 km/t, og vi starter nu. Det er 3. gear. Godt, vi er nået til øvelse 5, den berømte kontrastyring, og der skal vi op på de her 50 km/t, og skal vi undvige til venstre, så støder vi styret til venstre. Skal vi undvige til højre, så støder vi styret til højre. Og nu vil jeg lige vise det. Dette her var det sidste fra Hillerød Midt Køreskole. Så vil jeg ønske jer held og lykke til den praktiske køreprøve.